Vi kan huske, uddannelsesvejlederen forklaret, så kan det her spørgeskema bruges til at fokusere på, hvad I gerne vil være. Og give jer nogle idéer til, hvordan I kan blive det. Hvordan havde du tænkt, at vi skulle introducere os selv? Vores sådan, stærke sider? Hvad er din styrke? Hvad skulle det betyde? Tjek. Hvis man ikke har en styrke, så shit. Men hvordan ved jeg så, hvis jeg vil starte min egen forretning? Eller? Jamen, det ved du heller ikke nødvendigvis. Det betyder ikke noget. Bare, Hvorfor skal vi så fylde dem ud? fordi det er et krav, det siger vores uddannelsessystem. Men du sagde lige, det ikke betød noget. Nej, det sagde jeg ikke. Og måske er det ikke så farligt, som du tror. Kom nu bare i gang. Det er for at gøre os til en del af systemet. Lad nu være med at Så alle tænker ens. Så der ikke er nogen, der gør noget ekstremt. Udfyld de skemaer, og så kan vi komme i gang med det, der virkelig betyder noget, ikke? Der er ikke noget, der betyder noget. Og når der ikke er noget, der betyder noget, så er der ikke noget, der er værd at gøre. Hey, Per Anton. Hey, Per. Hvad fuck siger det lige der? Men det er typisk. Lips, meet, teeth and tongue. Det hele begyndte den dag, Bjørnsen gik ud af skolen.